Allesammen, velkommen til dagens vlog. Jeg er simpelthen lige stået op nu, og jeg skal i skole her lige om lidt. Det er hverdag igen, så det er dejligt, at jeg kommer i gang igen. Jeg står op her klokken 6 i dag. Jeg plejer at stå op der 6:30, men jeg valgte lige at stå lidt op lidt tidligere, sådan, så jeg har lidt mere forberedelse, sådan, så jeg skal få redigeret dagens vlog. Så ja, det går meget godt nu, så jeg er halvvejs med at redigere den, så det er fedt nok. Men fucking så bare sige, tusind tak fordi I kiggede ind på den video her, og smid et like, og så må jeg bare have en fremragende dag. Farveler. Okay, for en stykke skal man lige at sætte fjernsyn, fordi, ja, det er der kommer gang igen, som sagt. Så skal jeg møde alle vennerne i dag, det bliver fandme hyggeligt, så... Yes. Men ja, vi ses i næste klip. Okay, folk, så skal smage på vores tænder, så jeg har fået en pandelamp her. Det er fedt nok, så ja. Folkens, vi ses op på badeværelset. Hey, Jøb. Det lyder så fedt, som stedet ved os. Nå, men jeg tager mig op på badeværelset nu, og nu skal jeg tage vores tænder. Ja, men vi ses, når jeg er ved at være klar til saksagen. Så fucking så simpelthen kom hjem, og det er mørkt udenfor, fordi mit kamera lå tør for strøm, 500 lort. Men jeg er tilbage igen, og det har været en super dag i dag. Jeg sidder og snakker med vedkendt dansker en liter. Ja. Yep. Hallo. Hallo, er du mig? Nå, men ja. Det var en vildt awesome dag i dag, og der kommer selvfølgelig også en del at lukke op i morgen, selvfølgelig. Så yes. Det er hold. Jeg prøver lige igen. Håndholdt kamera, så det er fedt nok. Yes. Hey, Jøb. Okay, folkens, nu skal vi tage en aftensmad. Mutter, hun er ved at lave noget mad, så yes. Så tænker bare, vi skal se, hvad der hun har lavet, så ja. Okay, folkens, nu, der er simpelthen spist aftensmad. Vi fik noget tunmus, så fik vi noget bøf og alt muligt mad. Lyset, sådan der. Og så, nu står han simpelthen bare på chat og hygge. Jeg snakker lidt med vedkendt dansker. Han stopper snart på YouTube, har det i hvert fald rygt om, men det skal jeg nok forklare jer senere her i vloggen. Men folkens, indtil videre, så har det været en super duper dag, og den fortsætter jo lidt endnu. Så yes. Okay, folkens, jeg skal bare sige tusind tak, fordi I kiggede med på den daily vlog her. Smid like for flere videoer, inden jeg subscribe. Måske en dislike video, men så husk at skrive i kommentaren, hvorfor det dislikeren, hvis det kan være, at det går bedre næste video. Så skal beslutte sådan ud dernede. I kan se vloggen fra i går. I kan følge min main channel. I kan følge mig på Facebook, Snapchat, Roblox og Instagram. Og alt det shit, der er lige fået Instagram op at køre i dag. Så jeg håber, at I vil gå ind og følge mig. Så yes, der kommer også en masse billeder op derindefra. Men også følge min Facebook-side, der er også aktiv, og
hver weekend spiller Roblox, så der må jeg skal gå ind og følge mig. Men folkens, det har været super dejligt at vlogge for i dag, og så jeg glæder mig til at starte dagen ud med at dele vlogging igen hver dag i hverdagen. Så det bliver hele dag vlogging den her uge her hver dag. Så folkens, også i tusind tak, fordi I kiggede med, og det ses vi bare i morgen. Moin.